der er blevet af ægget læg. I-I-I-O, hvor det her som ging er det blandt i med. I-I-I-O, with Kirby's that big ol' leg. Der er blevet, gonna grab Kirby by the neck. Drag him away to a secret lair. Find to get Kirby out of my hair. Der er blevet.